skred under middagen. Gik på toilettet, og så kom han ikke tilbage. Sådan en fucking nar, mand. Fandme dårlig stil. Hvorfor er det så vigtigt for dig? Altså, hvorfor skal du pludselig til at være ekspert i mit datingliv? Altså, hvor mange dates er det lige, du har haft i de sidste 2 måneder, vi har boet her? Præcis. Lad mig gå. Hey. Aske, hvad handler det her om? Dig, måske? Ja. Fordi jeg ikke har haft en vellykket date i 2 måneder, er jeg lige pludselig vild med dig, eller hvad? De lange aftener på barerne og... Aske, vi er jo roommates, okay? Altså, jeg er ked af det, hvis du har troet alt muligt, at der var mere i det. Krammer altid farvel Aske, og... Aske, det er jo bare sådan, jeg er. Det er sgu da ikke mit problem, at du har forelsket dig i mig. Du er fucking skør. Okay, du har jo ingenting med at flirte at gøre. Du tillægger mig alt muligt, som kun eksisterer op i dit eget hoved. Det er grotesk, mand. Du er et fucking manipulerende røvhul. Ja, du er en fucking idiot. Du er nødt til træning. For første gang i lang tid. Jeg har tænkt meget over det. Faktisk rigtig meget. For mig er det ikke bare for dig. Jeg prøver at glemme det. Kom tilbage nu. Til at tale om det. Jeg vil vide, hvordan du har det at tale. Jeg har det fint. Den er startet sværest. Come on. Jeg så det ske. Jeg stod lige ved siden af. Jeg så det hele i hver evig eneste lille detalje.